Fuck, jeg sætter op der. Nej! Tobias, hvor skal jeg køre hen? Bare lige hjemme ved bilforhandleren, jeg kommer med det samme. Hvor er du henne ved bilforhandleren, Steff? Lige indenfor. Skal vi betale? Åh, så er det dit bøf der, hva? Frederik, hvor er du henne? Er der øvelse i gang, Tobias? Nej. Hej, Steffen! Hey. Er du klar til, at vi skal ud og køre djævleræse? Ja, for helvede. Skal du slå på mig? Nej, men jeg skulle bare lige, du ved, jeg havde lige sådan en nerve, der lige sad i klemme der. Sådan en såkaldt tik. Er det sådan en Postman Per-bil, vi kører i der? Sig til, når den rigtige farve kommer. Hvad er den rigtige farve? Den farve, du gerne vil have den i. Den grønne. Den der. Der kom den. Kom herhen. Herhen. Hvem? Goddag. Jeg løser, du må køre forbi banen. Den er fuldstændig lukket. Okay. Fair nok. Steffen, når du finder en træ, så sig til. Jamen... Er der en bilforhandler her? Er der en bilforhandler inde her? Ja, det når kan jeg du finder godt. Nogen, jeg kan straffe, så sig. Ja, jeg er inde. Hvad så, Magnus? Jeg bare lever du her, vi godt kan købe sådan en lille palingo-lignende ting. Og den vi aldrig ligger og kan rundt. Ja. Åh, jeg har fundet en båd, Nej, prøv lige vent, jeg skal lige have trailer. Det bliver med fandme ikke stanset for det her. For at køre over 80, for ja. Det kan den ikke. Er det politiet? Ej, den her er grimme i en Postman Per-bil. Den kan ikke køre over 80 næsten. Det kan den sgu da godt. Ja, ja, men det tager 3 kvarter at komme derop. Ja, det gør ikke noget, jeg har fundet med en bilforhandler. Var der en dernede? Ja, der var jeg lige. Hvor er I henne af? Vi ligger, jeg er ved at lage en trailer lige nu, det er derfor. Lager I traileren? Der er en båd her. Rundt i byen. Sandy eller hvad? Den tager du bare, hvis det er til. Skal jeg hjælpe dig med at holde ind? Ja, ja. Så tager du den bare. Så går vi ind og så tryk på H. Hvis nu jeg gør det, så kan du koble på. Ja, det kan jeg ikke løbe fra. Hvis jeg kører ordentligt, for politiet kan godt stoppe dig for det. Ja, jeg kører så ordentligt jeg kan. Store svinger og alt muligt. Og store patter. Jeg er lige fornærmet af bilforhandleren. Hvorfor? Magnus Trosten. Jeg solgte dig. Jeg fik den ikke på lager. Hvad var det for en bil? Den der lille balingo-lignende ting. Det er derfor jeg kommer ned lige om lidt. Kom ned nu. Jeg er lige blevet kaldt Magnus Trosten af de kollegaer. Hvem er det? Det er en eller anden stort jakkesæt. Magnus Thorsten. Stor trailer, du har på. Ja, men du ved, det er en lækker båd, den der, men det er derfor, jeg bliver nødt til at køre sådan en lortebil her, fordi at båden, den er så dyr. Steffen? Ja? Jeg tror gerne, han vil have det til at parkere et eller andet sted, så du ikke lige blokerer. Ja, det er nok en god idé. Det er en stor trailer. Hvis du bare følger efter mig, Steffen. Du kan bare parkere lige her omkring, hvis det er i orden. Hallo, hvad dytter du for? Bare parkere her. Er det dejligt at køre rundt i den her, Steffen? Ja. Jeg sidder oppe i din båd. Ja, det kan jeg godt se. Jeg er fandme hyggelig heroppe. Jamen, det regner lidt. Ja, det er rigtigt faktisk. Jeg tror, jeg lader mig op med igen. Vil du gerne prøve at tage et race med mig i den der bil? Ja, i den her? Ja. Ja, ja, men jeg tror lige, jeg skal vente her ved, altså med den på, fordi ellers så despawner den. Eller hvad det hedder, der er nogen, der stjæler den. Forstår du? Ja, jeg forstår. Så jeg må hellere vente lidt. Men hvor lang tid skal du vente, cirka? Jamen indtil de andre også har en trailer. Nej, min ven, vi ledte efter ham, og så... Så jeg ham bare, så sagde jeg, jeg råbte jeg bare til min ven der, at jeg har ham ude på den båd, der. Hvor det kommer fra? Det er sådan to jyder, der kører ind for at smadre en eller anden på et båd. Nej, det er sådan, de snakker på Fyn. Nå!
Det er sådan to, der skal jyder, der skal ud og... Ej, nej, nej, det er sådan, det er fy! Jeg har 100 på, de er jyder. Efter min mening, så snart de ikke snakker nogen dansk, så er de jyder. Kan det blive mig ikke dansk, fordi jeg snakker... For jeg får... Er du fra Jylland? Ja. Jeg kan ikke lide dig. Det er i hvert fald sidste gang, du skal købe bil med mig i dag, i hvert fald. Okay, jeg kan faktisk godt lide dig alligevel nu at tænke over. Bare glemme. Kan du lide min båd? Den er meget fin. Skal du ikke have den i vandet i stedet for? Nej, det tror jeg ikke, den er godt af. Jeg tror, den ruster. Så vil jeg hellere køre rundt med den. Ja, men båd er jo lavet til at være i vandet. Ja, men du ved, man kan aldrig være for sikker. Ja, hvad for en motor, der lægger der i den? Jeg tror, det er sådan to styks påhængsmotor. Okay. Men det er meget fedt. Det er sådan en med V8'er og sådan noget. Det er meget fedt, hvis det er, at du sætter det op og starter den, så kan du bruge den som blender. Så kan du stå og hakke kartofler og tomater og alt muligt. Hvor har du købt den båd? Jamen, jeg har ikke købt den. Jeg fandt den bare, så tog jeg den. Ej, det gjorde jeg ikke. Jeg lånte den. Så har jeg bare ikke givet den tilbage endnu. Men jeg vil sige, at jeg har haft den i et par uger nu, så det må være min. Efterhånden. Hvad siger du? Jeg spørger om sådan en lille bil, her må trække sådan en stor båd. Det her tror jeg godt, den må. Den her bil, den er rigtig god. Jeg kan se det på den med det samme. Jamen altså, det er jo meningen, der skal en million pakker inde bag den her bil. Det er jo sådan en post med pærebil, så den kan også trække en båd. Ja. Ja, ja. Altså, logisk. Jeg har ikke min båd endnu. Den står stadig i vandet. Nå, er du ikke bange for, at den ruster? Nej, jeg tror, det går. Nå, okay. Ellers må jeg jo trække den op på land, og så lave rusten på et tidspunkt. Ja, ja. Må den ikke er lavet Opel. Så ruster det i hvert fald. Ja, så er der ikke meget båd tilbage om lidt. Nej, det er det ikke. Du er hvor meget, Steffen, hvor meget af det her har du sådan hørt? Ikke noget. Åh, det var godt. Vi bare selv sagt, vi ikke bare havde nogle venner. Fordi alle var bare muted. Alle folk de muted, da vi begyndte at snakke og grine. Jamen, der var en, der spurgte min båd. Ja, mig. Så det er derfor. Det her, det er så genialt, som det overhovedet kan blive. Hvad så er der? Gå væk med dig, Tobias. Du er ikke inkluderet i det her. Nej. Det er bare fordi folk muter. Og så tror de er alene. Og så er det fordi dem der muter og snakker med hinanden in-game. Hvorfor in-game bruger sådan nogle tabere? Jeg hører folk, der spiller in-game. Jeg spiller out-game. Okay, nu har jeg et problem. Jeg kan se en trailer. Men jeg kan ikke komme hen til den. Jamen, det er sådan, jeg er nede på stranden i Los Santos. Nå, der er den her bådtrailer dernede. Kæft, mand. Jeg har det sorte bælte i bådbakning. Sorte bælte i bådbakning? Hvad fuck er det for en titel? Ej, træls, så falder min trailer. Skal jeg ikke komme til en stor trailer? Sådan en lastbil? Okay, så glor jeg lidt, hvis du kan få den på den lille pissebil. Nej, men jeg tænker bare, skal jeg ikke komme i en kæmpe lastbil? Hej alle sammen, jeg har også fundet mig en lille bitte trailer. Jeg bøger nok til alle. Bare sådan, nå, hvordan begynder vi? 3, 2, 1, så når jeg bare skubber alle af banen, før vi kommer i gang. Du torpederer bare os, altså. Så du ikke lige, at vagterne kommer efter alle dem, der kører derud? Jeg skulle til at køre derud før, så siger de, det må du ikke. Den er lukket. Ej, det der flystyrt, der var derude her tidligere, eller hvad? Det kan godt være, det var det. Jeg tror sgu ikke, at den er ude. Nu får du kraftedme ud det der lorte fly op. Prøv at forestille dig at køre igennem det der zigzag dernede med trailer. Tobias? Hvad så, Dennis? Må vi køre på banen? Er du ikke med i Bloods? Jo, så, men når vi kører derind, så siger vagterne, det må jo ikke, den er lukket. Jamen det er på grund af de der fly, der springer i luften. Jamen jeg har ikke tænkt mig at køre ind i den. Jeg tror heller ikke lige, det er det, I er bange for. Jeg tror nemlig, det er dig, der flytter, så der ikke flyder. Ja, men den her bil, den kører... Hvem tænker, øj, der er et fly, der er gået i stykker, lad os lige køre ind i den. Den her bil, den kan køre mere end 30 med trailer på. I må godt, men I skal lige sige navn, før I kører derud, og så skal I må ikke køre rundt om dækkene. Nå. Navnet er så bare, hvor rammer hun, eller hvad er Bloods? Jamen, navnet, så du kom med. Ja, jeg er med i Bloods. Ej, jeg skal også sige hej til Jorvej, jeg er ved over på stationen.
Hvad er der med dig og ham jordbær, Jeppe? Det var fucking hyggeligt. Fuck, var det ikke du lige har fået smidt i fængsel? Jo, det er nok, hvad jeg kommer på stationen og siger hej til ham. Ja, ja, man togter den, man elsker. Holy shit. Du skal da køre ordentligt. Det var sgu da ikke mig, der kørte den forkerte vej. Steffen, kan du ikke lige gå ned og teste om min dubster, den kan få taget på? Åh, for at dele den. Du skulle lige hen til min dubster, den. Nå ja, jeg troede vi skulle ind i garagen og hente din dubster. Okay. Nej. Bare ikke ser den også, skal få se den her på. Den trailer der, I går. Ja. Kan du holde den derovre eller sådan noget? Ja, jeg skulle bare lige teste, om han kunne få den på, ham der. Skal jeg nok fjerne den igen. Okay. Ja. Og vil du også gerne lade være med, hvis det er sådan, at jeg vil træde dig med ud på banen? Det er bare fordi, hvis jeg tager den af, så kommer der nogen og tager den. Steffen og Lea, skal vi gå i gang? Ja. Nej, det er vent lidt, jeg er næsten i salen. Jamen derfor kan vi stadig godt parkere jo. Kan I sgu da ikke? Altså, man kan sgu da ikke parkere, hvis der ikke er en mark. Det samme, hvis du holder, hvis nogensinde holder nede i Superbrusen eller eller andet, skal du ikke parkere, medmindre jeg er til stede. Hvorfor? Kører du ikke så godt, eller hvad? Synes du ikke, du skulle tage at hoppe op i en anden radio? Hvad har du ikke til at sejle den båd der? Må jeg godt sætte mig op i båden? Nej, ikke alt det vægt. Gå væk fra en spil. Ej, ikke alt det vægt. Hvorfor? Bare sejle med? Er det dig, der kom der? Jeg holder ud af sin... Ja, hvad laver I? Jeg vil lade være med. Fuck, hvor er det fedt, mand. Har du træner, Elvis? Hvad er det? Men altså, det er jo ham den blå, der vinder. Han har jo den mindste træner. Elvis er fucking stjernesyge på. Jeg tænker egentlig også, den blå er det egentlig tungeste, for det er jo sådan en kæmpe generator eller sådan noget. Ja. Jamen jeg har blod på. Ej, fuck man, jeg har ikke noget benzin på. Nej, det er bare... Skal jeg bare køre kvalderen på Steffen? Ja, Elvis kom. Jamen jeg havde åbenbart, at jeg troede min bil var her. Vi skal køre nu, hvis jeg skal nå det. Smutter du eller hvad? Nej, jeg har ikke mere benzin på. Kan jeg vaske det i gang? Jamen Steffen... Du kan bare okay, lukke flere meget til den gang. Så kører I. Jamen, så kører vi. 3 2 1 Go! Oh my god. Eller lad mig godt prøve at køre en anden trailer. Vi må ikke prøve at køre en anden bil, men traileren må man skal vinde dernede, ikke hvad? Nej, vi skal igennem det. Igennem det hele? Ja. Okay. Hvem er jeg, skal jeg prøve at du må ikke påkøre nogen, Nicolaj. I hvad kører? I kører tre runder, ikke? Der fucker jeg mig selv op, Sten. Nej! Min båd er jo ødelagt. Fuck, jeg synes selv ikke over, jeg vinder. Hvor mange runder kører du? Nej. Kører du bare? Undskyld, Steff. Tak for svar. Vi kører tre, dude. Ja. Okay. Så bare ned på gruset for at være mål. Ja. Fuck man, min båd den har smadret bagdelen nu. Fuck, båden til den bil kan køre! Kører man, hvis man tænker sig træ? Jeg kan få den af, Steffen. Hvad? Nej, jeg kan godt lige se, om jeg kan få den af, bare lige smadre af i siden på dig. Ej, så ryger traileren af igen. Hvem er det, der er før lige nu? Hvem er det? Jeg vil sige, bilen holder stadig her, der er bil for den anden. Ej, jeg har 10! Nej! Hvor er I bare kørende? Jeg har 20% ret på. Det er jeg jo. Ej. Jeg tabte min trailer! Yes! Meget bliver du meget, hvis jeg bare får prøve at køre alle de andre. 100.000. Fuck, det glitcher fucking hårdt, der er sødt. Nej, det gør jeg ikke, Nikolaj. Ja, du får lige højt aftale. Du får 100.000 divideret med 10. Nej! Okay. Det er stadig fint nok. Ej, du kører sgu ud af et andet selv. Så, pas på. Tobias, kan jeg bare vise mig i din tid nu? Nej. kan du huske her med din fil der? Du gjorde det der. Hvem i alverden, du ligger og kører på banen i bussen, ret? Fuck, Steffen, bunden er bare smadret.
Ja, men jeg er foran. Er det Snaps? Er det Snaps? Nej, Kasper, jeg gik død ude på ude væggen. Jeg holder fyret. Nej, hold nu kæft, man. Det er cheat, det der. Ja. Fuck, jeg har der kun en runde. Nej, det er cheat, det der, mand. Jeg er på vej for at smage ind i dig, så... Mig? Ja. Ej, jeg kan ikke lide dig. Jeg kan bare lige sige, at de kommer. Hvem fanden er det, der holder midt på banen? Det er mig. Fuck, hvor dårligt alligevel. Han ryger. Det gik ud. Går du lige lidt væk, Tobias? Ja. Der er bare, hvis nej, men den går også... Der er ikke mere benzin på. Ej, min der kryst. Der er ikke mere benzin på. Shit. Skal vi ikke tage flere runde, gutte? Fuck, det er det godt. Det er sjovt, det her, mand. Jeg er lige ved at vinde, mand. Undtagen... Nej, den er gået ud. Magnus, den har sgu vundet. Har han ikke? Jo. Det er jo det, jeg synes. Han kører med den lille træner. Heldigvis, din bil, den holder hernede. Nå, skal vi tage flere runde mere, gutte? Ja, men jeg skal vi tage. Jeg vil ikke tanke og sådan noget. Lige... Jeg skulle have lavet min bil. Skal vi ikke spille sammen? Acceptere på PSN. Vi spiller aldrig sammen mere. Nu er det frikvarteret tryk, nu accepterer.